bordfodboldklub, der er rigtig fedt at have noget eksempel. Jamen, jeg synes, vi mangler et eller andet sted, man kan opholde sig her på stedet. Vi har desværre kun kantinen, som i forvejen er alt for dyr. Men pointen er, at det kunne være fedt, udover bare at komme til undervisning, møde op til undervisning og have et sted, man kunne opholde sig efter og lære lidt flere medstuderende at kende. Så det synes jeg lidt, vi mangler her på stedet. Prøv nu at koncentrere din energi omkring at kigge på dette lokale. Disse vægge, dette himmelrum. Så forestil dig, at det bliver dækket til med tag. Et dejligt, svulmende tag, som du ser i et sommerland. Du forestiller dig, hvordan der gradvist bliver rullet et tæppe ud af rustikke brosten, som ligger på gulvet. Du forestiller dig, hvordan væggene til den ene side bliver fyldt ud med et fantastisk bjerglandskab, som i Toskana. Du ser oliventræerne i dette billede, og du ser, hvordan disse oliventræer vokser ud af billedet for at sætte sig og blive plantet ned igennem brostenene. De vokser op og bliver til store træer, hvor man kan sidde under skyggen. Man kan sidde og spille backgammon. Man kan spille billard, bordtennis, dart, eller stå og hygge sig henne ved baren, hvor det er rigtig, rigtig rart at stå. Der er dejligt lyst, fordi taget er gennemsigtigt. Der er et dejligt miljø. Der er dejlige sofaer, hvor man kan sidde og skabe nye relationer til nogle nye eller allerede eksisterende kammerater. Det er en rigtig, rigtig dejlig fornemmelse at bevæge sig herud. Det er dejligt, man kan sidde nede i den ene ende og kigge ud over søen. Se, hvordan foråret, det spirer frem. Og det er en rigtig, rigtig, rigtig rar fornemmelse. Du ser, hvordan det er rigtig dejligt at være der. Der er blomster. Der er roser. Der er frodigt. Og der er lækkert derinde. Det er rigtig, rigtig dejligt at være. Det er nærmest som at være i et sommerland. Når man går derud, så er der ro. Der er balance. Der er rolig musik. Og energien strømmer der lige så stille og roligt i møde fra dette dejlige lokale. Turn the lights out, baby. This one's for the ladies in the house. No, it sounds funny, but I just can't stand the pain. Girl, I'm leaving you tomorrow. Seems to me, girl, you know I've done all I can. You see your big stone on the bottom.